Vi er nødt til at omstille os. Det er vi. Vores miljø lider forfærdeligt under den svineproduktion, vi har i Danmark. Det er den største, der er i hele verden. Det er ikke, ved ikke, om det er noget, vi danskere har valgt. Vi vil have en så stor svineproduktion. Jeg har fået den her Martin Keller fra Naturpetroleum. Det er sådan en meget sjov tråd, han rejser rundt med. Mm-hmm. Det her det er sådan en tidslinje. Det her det er 40 år siden i Danmark. Det er 100% af vores vilde fauna. Nu har vi så mange af viberne tilbage. Mm-hmm. Det er 100% af vores fauna fra 40 år siden. Nu har vi så mange af de flyvende insekter tilbage. Ja, men kan du forklare mig, hvad det har med den moderne svineproduktion at gøre? Jamen det ved du godt, Bo. Det er fordi, vi har sådan en stor foderproduktion. Vi har den største foderproduktion i hele verden i vores 80% af vores landbrugsareal. Det bruger til at fodre vores landbrugsdyr. Og det er mere end nogen som helst andre lande. Og når man skal producere så meget foder til så mange, der er jo mange flere grise i Danmark, end der er mennesker, og de spiser meget mere, end vi gør. Det ved du selv, du har jo selv grise derhjemme. Det kræver et enormt areal. Ja. For at kunne gøre det, der er vi nødt til at udrydde naturen, og det er ikke noget, vi er nødt til at gøre nu. Det er noget, vi har gjort de sidste 40 år. Det, jeg så siger, det er, vi kan ikke komme i 2030 lige pludselig at sige, og det har vi lært af minksagen her, nu skal vi til at lukke grisestalle. Vi er nødt til at starte på det nu, sådan så I kan omstille jer, og det er også derfor, vi gerne vil have en CO2-afgift i Veganerpartiet, fordi så kan vi begynde at omstille det. Vi er knaldhamrende dygtige til at lave for eksempel kartofler og kartoffelmel selv til hele verden, men det kan jeg så forstå, det må vi heller ikke, fordi at arealet skal jo så åbenbart reduceres voldsomt, at vi må dyrke på os for natur og biodiversiteten. Vildfelt, kan man ikke sige? Og der er det bare, så jeg siger, hvis der er efterspørgsel efter det ude i verden, så bliver det jo bare lavet nogle andre steder, og så er jeg ikke sikker på, at naturen sådan globalt set har vundet noget. Er det ikke indlysende rigtigt, Vildfelt? De kan stille tårnhøje krav til dansk landbrug, præcis den samme produktion, bare under hver vilkår vil finde sted andre steder. For det første, så ved vi, at lækagen ikke er 100%. Men for mig, der handler det jo om danskernes natur. Og hvis du alligevel ved, at vi skal i den retning, hvorfor skal vi så lave det her eksperiment med danskernes natur? Undskyld, må jeg lige holde fast i det, Vindfeldt? Hvorfor handler det om danskernes natur? Hvorfor er vores natur vigtig? Det er jo, altså, hvis man er optaget af dyrevelfærd, hvis man er optaget af, hvordan naturen har det, altså hvilken rolle spiller det så, om det er en vibe på den danske side af grænsen eller på den tyske side? Jeg er optaget af den danske natur, og den danske natur er i forfald. Vi har hvorfor det? Hvorfor er du optaget af den danske? Den her grønne omstilling, næsten alle lande er med i Paris-aftalen, alle er i gang med den, og det jeg så siger, det er, at vi danskere, vi er længst bagud. Det er ikke sådan, at vi er nummer to, og nu kæmper vi for at... Men undskyld, det er en lidt provinciel vinkel at lægge ned i det øjeblik, at du hører Ritter Bussi i produktionen. Det kan man så diskutere, om det er tilfældet. Det ved jeg godt, det er der en diskussion om. Jeg siger bare, hvis man gerne vil naturen det godt, så må man vel også være interesseret i, hvad vil det her betyde for vores naboer? Hvor flytter produktionen hen? Ja, for det første, vi er de mest opdyrkede i hele verden, så vi har det største problem. Så vi skal jo ikke påtage os. Skal vi så opdyrke endnu mere for at redde endnu mere den kinesiske... Men undskyld, Vindfeldt, vi er også meget effektive, ikke? Ja, nej, det er vi ikke. Nej, det er vi ikke. Der er galt på den. Altså. 800.000 hektar har vi ryddet i Sydamerika. Der sejler vi soja ind i store dry bulk carriers. De udleder næsten lige så meget CO2. Men undskyld, siger du, Vindfeldt, vil det være bedre? Lad os lige prøve dig fast her. Vil det være bedre for naturen, ikke den danske natur, vil det være bedre for naturen, at de fødevarer, at de svin, som Ritter Busch opdrætter i dag, bliver oprettet i Hviderusland eller Ukraine? De skal oprettes lokalt, det er, hvor de skal spise, hvis man skal have kødproduktion. Og sejle soja fra Sydamerika til Danmark, for så at fylde det ind igennem svinene. For så at fryse dem ned og sejle dem til Kina. Det er der intet effektivt i, hvor. Jamen det er der. Det er jo sjovt nok, fordi selvom du så tager det med, at vi henter vores sojaskrå, vores proteinkilde i Sydamerika eller USA, og vi så har vores produktion, og så vores gris bliver leveret på et eller andet sted på verdensmarkedet, så er det stadigvæk klimamæssigt og CO2-mæssigt det mest effektive i verden. På gris og på mælk, der mener vi, på begge dele er i top 3 i verden. Intet, du kan citere. Der er intet videnskab, du kan citere, som underbygger det, Bo. Men Vindfeldt, det ved jeg. I bliver stående begge to, jeg skal bare høre. Ja. Har du en interesse i at gøre dansk landbrug til dine allierede, du gerne vil? Ja, det har jeg naturligvis. Men udfordringen er jo, at dansk landbrug modarbejder en grøn omstilling. Man vil gerne have større svineproduktion. Da jeg startede min karriere i 2018, der var Esben Lunde Larsen ude sammen med direktør fra Danish Crown, Jais Valør, og sige, at man vil have en dobbelt så stor griseproduktion. Så vi kæmper med ryggen mod muren jo. Der er kun den her lille bitte snes tilbage af vores natur, som vi kan holde fast i. År tilbage, der blev det sagt, at på et tidspunkt, så kom vi til at slagte 30 millioner gris i Danmark. For cirka 20 år siden var det spurgt om. Vi nåede op på 20, ungefær deromkring. Og jeg tror ikke på, at vi nogensinde kommer højere. Det kommer til at falde, og det gør det, fordi at der er de strømninger i samfundet. Hvad skal vi på? Skal vi også risikere den sidste lille snes her i Danmark? Jamen altså, du kan stå der med din store og så appellere til alverdens ting. Gå ud og få folk til at lade være med at spise svinekød. Så stopper det i morgen. Det gør jeg det eneste dag.